Så klokken 1:30 om natten her. Jeg skal lige ud i køkkenet her. Jeg ligger og ser Netflix. Episode 23. 20 minutter tilbage. Klokken 1:30 om natten her. Tænk på, lad os gå ud og tage et par lakridser. Uploader først det her i morgen. Købte jo for 120 kroner lakridser. Yes, det er mig her. God påsk. Nå, jeg vil lige se den der færd. Der er 20 minutter nu. Så må jeg så sove lidt mindre. Der er stadig tre poser, de der to. Tre poser tilbage, det der gode lakrids fra hjemme. De er mega gode. Nå, der var ikke så mange af de der. Jeg kan bedst lide de her saltede her. Yes, det var det hele. Bare to tilbage. Jeg ved ikke, hvad jeg står der. Jeg står og putter ned i skuffen her. Jeg har lige drukket glas cola. Nej, jeg skal lige have shorts på og sådan noget, inden jeg filmer. Jeg filmer ikke i underbukser. Ikke endnu. Men klokken er 1:30 om natten her. Jeg vil se videre på Star Trek. Gumle lidt lakrids.